Valgkampen til kommunalbestyrelsen er vel overstået, og nu i aften er der valgkamp til Landstinget, som starter her i sommermødet i Ilulissat. I aften er udgangspunktet spørgsmål fra vælgerne, som skal besvares af kandidaterne. Velkommen til alle. Og inden vi når så langt, så kan jeg sige til de dansksprogede seere, at der er simultantolkning på KNR2. Som sagt, i aften er det vælgernes spørgsmål. Men inden så har alle kandidaterne 1 minut til at starte deres valgkamp. Og vi har haft lodtrækning, og det første er Naderak. 1 minut, værsgo. Ærede førstegangsvælger, det er første gang, at Vestpartiet vurderer den står i Grønland i dag, og hvor vigtigt det er at have vores vi fra Nadaraks side er ikke tilfreds med, at der har været så stor udskiftning i naalakkersuisut i den sidste valgperiode. Vi har set anstrengelserne i den sidste valgperiode fra Nadarak forholdene og fiskeri og kommunerne, sådan at det bliver demokratisk, at alle kommunerne får deres eget ansvar. Og det er det, vi gerne vil have til vores målsætning. Tak. Vi har været nødsaget til at have et valgkamp nu, fordi da vi ikke kan blive enige i Landstinget. Og det er så valgt til Landstinget og bygdebestyrelser og menighedsrådet. Vores et punkt i vores valgprogram, det er fiskeri og økonomi og vejen til selvstændighed, sådan at vi til de kan finde økonomiske midler. Og vi har 11 skridt til selvstændighed, som der står i vores valgprogram. Det er altid, da jeg kom til Ilulissat. Jeg synes, det er dejligt at komme hertil. Det er et rivende udvikling, og der er mange selvstændige i Ilulissat, som er forbillige til andre kommuner i Grønland. Vi vil gerne have et stærkt samfund, og vi tror på, at sundt menneske kan selv klare sig. Og det er sundt for alle mennesker. Derfor har vi 22 personer, som er parat til at løfte opgaven. Tässä pena imitsinut
аюнгиттуми пааруут ингерлисариақарпугут. Vi mister landsmænd i en alarmerende fart til flytning til Danmark, til selvmord, til marginalisering. Ассиингиттут рулеқуттат канмаркимут атанеқ аюннартэрсуут ассигингиттут Og vi udvikler os bedst i samarbejde. ааммалусуқатигинниссами писариақартитасут Arbejdskraft skal have mulighed for at lære sproget ordentligt. ааммалу аватааник сулиартортут аама оқатсинниарсинаанерат аама периарфисартариақарпу Vi skal værne om vores kultur og vores sprog. култуури оқатсигуллу паарисариақарпу атаатимоорлу аннангор фра тассут fra tassut er vores mål, mennesket i centrum. Og det synes vi, at det er vigtigere end selvstændighed. Vi støtter rigsfællesskabet for at undgå formindskning af vilkårene i Grønland, og at vi ikke vil miste vores værdighed for at formindske styren oppefra. Sundhedsvæsenet, som har svært med at følge med, vil gerne hjælpe til. Vi må stoppe, at man bare bliver sendt hjem. Det må stoppes. Ærede borgere og ærede vores batteri skal være samlingspunkt, som det altid vil være tilfælde. Og vi har nye kræfter til og vores universelle Grønlands nationalblomst, det må ikke rives op fra rørene. Det er første gang, vi har så få arbejdsløse i Grønland. Og det er første gang, at der er så mange indtægter i fiskeri. Skal vi ændre alt de gode tiltag, det siger vi nej til. Stem på Siumut og være med til udviklingen. Ærede borgere og ærede stemmer. Starten af valgkampen siger det sagt ud. Vi er på vej til de nye tider for at sikre vores børns fremtid. Stærke familier. Det skal grundlag for stærke familier, sådan at vi også kan sikre vores børns fremtid. Fra Inuit Ataqatigiit, som er på vej til de nye tider, ønsker vi et god udvikling, og vi håber, at vi laver en nytænkning og ny udvikling, sådan at vi i fællesskab og dermed danner sundt samfund. Og det vigtigste i aften, det er spørgsmålet fra borgerne. En første spørger fra Qaanaaq. Det er meget anstrengende at klare sig i Avanarsuaq. Vi har Pilersuisuq. Og varerne er meget, meget dyre.
Hvem vil arbejde for fordi vores levevilkår er meget anstrengende. I det hele taget er meget dyrt. Dyrevarer i Qaanaaq. Er der nogen, der vil gøre noget ved det? Vi har fra vores parti netop også kigge på prisernes hele tiden ryge opad. Priser til boliger, el og vand og transport til mange ting. Og olie, de er meget, meget dyre. Og de er en af vores kernepunkter, som vi gerne vil gøre noget ved, for at Qaanaaq ligger meget i yderdistrikterne, og der er kun skibsanløb 2 gange om året. Vi kan bare tage det som eksempel. Grønlandske produkter bliver 4 gange så dyre, når de kommer til Qaanaaq. Og så det varer, selvom at det ikke koster så meget, men når transporten bliver lagt oveni, så bliver det meget dyrt at leve i. Selvom at det bliver så ejet af grønlandske befolkning. Derfor synes vi, at vi må gennem lovgivning prøve på at bremse priserne, som bliver hele tiden højere. Hvis man skal sænke priserne på madvarerne i Qaanaaq, hvad kan vi så gøre? Vi har også snakket om, at afgifterne skal sænkes. Vi skal også huske, at varerne Upernavik hylderne bliver tømt i vintermånederne især. Og det er også en af de ting, som man også skal gøre noget ved. Jeg synes, at vi har forpligtelse til bygder og yderdistrikter, Qaanaaq og Østkysten, at der må forbedres priserne. Vi ved, at selskaberne har store overskud. Nogle af dem har overskud 800 millioner, og KNE har også råd til at sænke priserne på varerne. Derfor synes vi, at man derigennem har mulighed til at sænke priserne på madvarerne i yderdistrikterne. Og vi vil gerne være med til at arbejde. Skal I blive besluttet om at sænke priserne? Det har over 100 millioner overskud. Så dermed synes jeg også, at det må forpligtes til at sætte priserne ned. Det er jo at hente yderligere penge fra borgernes lommer. Og jeg synes,
Hvis vi kan samarbejde, så tror jeg, at vi kan forbedre disse forhold. Vi har hørt de der sang i mange år. Jeg synes, vi skal prøve at ændre noget. Man kan ikke blive ved med at hente penge fra folks lommer. Man kan lave lovgivning for at sætte loft på, hvor højt priserne skal være. Vi må prøve at være sammen om, at så folk har mere penge mellem hænderne, i stedet for at betale så store priser til varerne. Og derfor, og dermed kan vi også gøre vilkårene bedre til hele Grønland. Der er tale om Qaanaaq. Hvis priserne skal sænkes til Qaanaaq, hvad kan vi gøre? Jeg tror, at de fleste er enige med, at der må gøres noget. Det der med, at selskaberne skal have store overskud og pynte selskaberne, de må forpligtes til at også være med til at sænke priserne ned i yderdistrikterne. Især til yderdistrikterne, hvor det kun er afhængigt af den ene butik. Hvad kan I gøre fra demokraterne? Først er jeg ikke enig med Siumut, at de vil bestemme det samme loft til priserne. Når man laver, når der er konkurrence, så sænker priserne automatisk. Det kan vi sige på mange forskellige steder. Men jeg er ikke enig med Siumut, at det ofre skal til at bestemme det hele. Vi ikke gør noget ved det. De kan ikke blive billige, hvis vi opfra siger, at sådan og sådan skal I gøre i de store selskaber. Hvis I er overskud, så må I betale i at være med til at sænke priserne. Jeg synes, at konkurrencen er også vejen. Vores synspunkt, der ser vi, at priserne bliver holdt over på grund af en masse uansatte projekter, det system bliver bygget op. Tässä uudistuksen isomapun amataako singit pasuannikki amat inuaqatigintamam kalalnaanu taana madumniutaasarpu assingituni ama naminersortunik ingerlatsineq aamalu unammiorarnerkiorngani akini appaassinnani aama aqutistaan ilagivat. Det sidste netop. Først vil jeg sige, at vi skal have udgangspunkt samfundet deroppe og problemerne op i Qaanaaq. Når man kommer til USA, og nu for eksempel, der er priserne meget lavere. Det er, at selskabernes store overskud 100 millioner og nuværende landstyret vaske hænder og ikke gøre noget ved det. Men nu begynder det, at de burde have undersøgt det for længst.
hvis vi er dygtigere til at starte, ikke kun afhængig af Danmark. Hvordan kan vi sænke priserne i varerne? Vi kan ikke undgå at give tilskud. Hvorfor giver man ikke tilskud, sådan at dem, der bor i yderdistrikterne, kan have et billigere varer i stedet for? Lad os tilpasse priser og lønninger. Alt det der selskaber og selskabsformanden forhøjede det med 700.000 her fra første. Hvad med priserne på Qaanaaq? Vi er kun udgangspunkt af det. Jeg synes, at vi også skal se lidt anden retning. Ikke kun Danmark, når varerne er så dyre. Der er også andre steder, som kan forsyne Grønland med varer. Den næste spørger er Lore Flasias omkring sundhedsvæsenet. En af partierne har allerede svaret med spørgsmål, men det er et dagligt spørgsmål. Det er at serviceringen fra sundhedsvæsenet. Og kandidaterne vil jeg gerne bede om, at I venlig henvender jer til sundhedsvæsenet. At det er ikke, at det er sådan, at det er mange, der bliver sendt ud fra deres by eller bygd, og så når det kommer tilbage, at man ikke sørger for dem, vil vi være med til at ordne sådan forhold. Det første, hvis Røgegitter. Tak. Sundhedsvæsenet har problemer med personalet. Det er lægerne og sundhedsplejersker. Sundhedspersonale fra udlandet har man åbnet for, men det er ikke nok. Vi bevilger 1,5 millioner kroner årligt til sundhedsvæsenet. Centraliseringen i sundhedsvæsenet kan vi ikke se er lykkedes. Under vores vælgeroplæg, der snakker vi om screening, og fysiologien i fysiologien, der snakker vi også om screening af sygdommen. Vi skal have et godt liv i centrum, men på grund af dårlig mad og vores miljø har vi et usund mad. Man snakker om afgifter, og vi har fået afgifterne for usunde varer. Og det er derfor, at vi vil forebygge livsstilssygdommen på den vej. Du har været nærliggende over indtil nu. Er det først nu, du har kommet til at tænke på det? Nej. Vi har forøget vores bevilling til sundhedsvæsenet med 50 millioner kroner, men det har ikke nok med hensyn til coronaen. Nuværende naalakkersuisut har reageret hurtigt, og naalakkersuisut arbejdet med
befolkningens sundhed i centrum. Og at holde corona nu er vi lykkedes på grund af, at vi har brugt de bevilgede midler på en rigtig måde. Og sådan eller fra Nalrak er vi op om sundhedsvæsenet, og det er nu, der synes, at det er for meget. Men sundhedsvæsenet er syg, og de må behandles, men vi kan ikke blive ved med at snakke om det og ikke gøre noget. Og i forhold til andre sammenlignelige lande har vi kun 50% bevillinger til sundhedsvæsenet. Hvis det er sådan, at et barn er syg, så skal man være muligt at komme til lægekonsultation. Og vi er nødt til at samarbejde med andre lande for at løse problemerne. Og der er ikke plads nok i Sverige nok. Og desværre har vi familiemedlemmer, der har kræftsygdom. Og vi har set, at de ikke har kunnet behandles ordentligt. Naalakkersuisut har prøvet at møde os, og de har på vores opfordring bevilget flere penge. Lad os samarbejde om at ordne sundhedsvæsenet, og det er det, som befolkningen har brug for. Arnango Jeremiasen fra der Syd. Hvordan vi samarbejder med de andre partier. Tak for det spørgsmål, og tak for det til sundhedspersonalet. Specielt grønlandske sundhedspersonaler, og de er meget stærke, og vi har skylder dem stor tak. At sundhedsvæsenet ikke kører halter, at skyldes, at man meget hurtigt vil have selvstændighed. Og så at derved har man ikke kunnet få bevillingerne nok til nødvendige områder. Vi er nødt til at gøre noget nu, og vi er også nødt til at få hjælp udefra. Kim Lybert. Hvad skal man arbejde med i sundhedsvæsenet? Napaksimag ayun tosyo pudessa ukiorpassuarni ayun natorsiutit takuimasimanginatigit aamalipigin naasillit maan amigaatigigatsigit soorlaama allauqaartoq tassa namanерlута una ingerlassinnaangilarpu tassa inukikkata aningaasakilltalu peqqinissarfimmi sulissit ulluinnarni arpattoruussuupu sulisartoruussuusarput uteqqiffigissaarput namileq aaqqiniarnissarput taavalu sulniuti allit kingulliusillugu peqqinissaraffisalliutillugu demokraterne Jes Frederik Nielsen. Hvis man skal samarbejde med sundhedsvæsenet, hvad skal man gøre? Jeg er inde i, at alle partierne er nødt til at samarbejde om at få ordnet forholdene i sundhedsvæsenet. Og det er meget nødvendigt at få sundhedspersonale udefra. Og uddannelse af sundhedspersonale er vi nødt til at gøre noget mere ved. Og det er også det centrale problem i problemet er, at vi er nødt til at se på vores sundhed. Og der er mange, der lever et usundt livsstil.
Og vi er nødt til at se mere på, hvad vi kan gøre. Det er, at vi er nødt til at bevilge flere penge til forebyggelse. Og bagefter vil vi komme frem til, at vi skal bruge mindre midler til sundhedsvæsenet. Hvad vil I gøre ved, at nu er der ret ting, hvad vil I gøre ved det? Det vigtigste skal altid være, at befolkningen skal serviceres meget bedre i sundhedsvæsenet, når det henvender sig. Og sundhedspersonale, som gør et godt arbejde, der skal blive flere. Fremadrettet at det er, at man gør noget ved problemerne, således at det kan ordnes, før det opstår. Syge og sunde, ikke sunde, syge skal til lægekonsultation hurtigere. Så der er mange ting, vi skal arbejde med her. Det jeg mener, det er, at vi skal have projekter og indsatser, der går ud over den næste valgperiode. Det næste spørgsmål til Erik Jensen. Hvad vil I gøre ved at samarbejde omkring at få ordnet sundhedsvæsenets problemer? Vi kan ikke være uenige om, at vi skal samarbejde om det, og vi skal sammen løfte sundhedsvæsenet på grund af, at vi lægger vægt på, at befolkningen er sund. Vi har en sundhedskommission, som skal komme med anbefalinger, hvad man kan gøre i sundhedsvæsenet for at gøre tingene bedre, forholdene bedre. Og vi skal også have en patienttalsmand. Derved kan talsmanden komme frem med, at hvad patienterne har udmeldinger. Det er rigtigt, at en af de store problemer, sundhedsproblemer i Grønland er kræftsygdomme. Og derfor lidt muligheder for, at man kan behandle den ordentligt her i Grønland, og det skal være ordnet. For eksempel, hvis jeg bliver syg, og jeg har et hus, så kan jeg miste mit hus. Og disse ting har vi allerede arbejdet om for at løse disse problemer, men de arbejder er stoppet på grund af valget, så vi kan samarbejde om at gøre sundhedsvæsenet bedre. Det næste tidligere Thomasen, og det er om adoption. Jeg kan ikke få et barn selv, så jeg har adopteret et barn. At den biologiske mor kan ændre sin mening inden for 3 måneder og kan tage barnet tilbage. Hvad vil I gøre ved disse problemer, også af hensyn til vores eget liv? Det er ikke inden for de 3 måneder, der bliver man bekymret, og at når man vågner, så ved man ikke, om barnet vil blive taget fra en. I skal svare kort, Arnengo og Jeremiasen. Mange tak for de vigtige spørgsmål. Der skal blive at sige, at mennesket er som, og det er derfor, at
familierne skal have et godt liv. Når en adoptionssag er begyndt, så kan det være nogle barrierer, som stopper det. Og derved, hvor børnene skal tilbage til deres biologiske familie. Og det er derfor det er meget vigtigt, at man kan være sammen med trygt være sammen med barnet, og så ikke være bange for, at barnet bliver taget tilbage. Så derved hvad plejeforældrene og dem, der adopterer, have et roligt liv. Så det er sådan nogle problemer, vi skal have ordnet. At denne mulighed for at kunne tage barn tilbage i løbet af 3 måneder skal udfases. Vi mener fra Nelarak, at familien skal have et trygt liv. Og når barn bliver født, at det har et trygt liv, har forskningen vist. Så vi er nødt til at tilpasse sådan forhold i vores lov, via vores lov. Så når vi skal væk fra, at plejeforældrene bliver pådraget sådan utrygge forhold. Hvad vil jeg gøre ved problemet? Adoptivforældre har rettigheder, men det er en grund til, at folk adopterer, og at det biologiske forældre blandt andet ikke kan passe tage omsorg for deres børn. Men plejeforældrene her i dag har vi pådraget nogle omkostninger, som det ikke kan bære, når vi sætter et barn i plejefamilier. At der er der mange, som bliver anbragt i døgninstitutioner. Men plejeforældrene i forhold til døgninstitutionerne får meget mindre betaling for at have barnet hos sig. Så plejevederlaget er nødt til at blive sat op. Så det er det, som befolkningen skal have i sigte. Fordi at barn skal have et trygt liv, og når de har haft et trygt liv, så er det meget mere, de kan give tilbage til samfundet. Så vi skal se på rammerne for at være plejeforældre, fordi at man bare kan tage barn tilbage, så der er mange barrierer, man kan komme ud for i det her, og det skal vi væk fra. Barn skal altid være i centrum. Når et barn har et trygt opvækst, så bliver barnet et sundt menneske og en sund medborger. Og barnløse, for det barnløse, så skal vi finde bedre løsninger for dem. I en ny tid, som vi har i sigte, hvis vi skal have en stærke familie, så er vi nødt til at have ordentlige forhold, blandt andet til plejeforældrene. Kim Løbert. Hvad med 3 måneders mulighed, skal man væk fra det?
тас исумаратигииссутит инуиллписиннаи таафи салеққутиссангилаагут тас мерақ тоққиссиллуни инуусариақарпоқ Vi skal også skelne mellem, hvad der er pleje og hvad der er auditid. Plejeforældre har rettigheder. тас агиоққарсиат писиннаи тааффеқарпут аама агиоққаавит аама писиннаи тааффеқарпут Og I faktisk er hverdagens helte. Barnets behov skal og må altid være i centrum. меққап писараартитаақати юаннеарсаппут Det tage vare på barnet. Vi skal også give bedre rådgivning til både adoptivforældre og аама мерависсиартаартартут агиоққарсианулла аама питсаанерусуми сиунерсуисариақарпугут сиумут Erik Jensen jeg mener, at man skal vurdere, hvor man kan løse dette problem. Det vigtigste her det er, at en sund familie og barn, der har et trygt liv, fra Siumut er vi altid parat til at snakke om, hvordan man kan løse problemet. Så det skal man ikke være tvivl om. Og jeg skal lige sige, at børnesatsmanden, som gør et godt stykke og et arbejde, kan undersøge sådan ting. Og vi vil godt samarbejde med børnesatsmanden, og man skal ikke være i tvivl om, at vi altid vil være samarbejde om, at børnene får et trygt liv. Demokraterne. At for det første må man sige, at de forskellige rettigheder skal overholdes. Adoptivforældre har rettigheder, men biologiske forældre har også rettigheder. Men vi vil godt samarbejde mere med en udredning omkring problemstillingen. Fordi at fremadrettet så har vi et stort arbejde foran os. Jeg kan ikke love, at det er 3 måneder, hvor biologiske forældre kan tage barnet tilbage, at det skal udfases, men vi er nødt til at finde løsninger omkring det. Tiden går hurtigt, og der er 7 partier her. Vi skal første del af vælgermødet skal vi til afslutning nu. Om 10 minutter så begynder vi med anden del af vælgermødet.